Så er det tid til endnu en weekend vandretur. Lige nu er jeg lidt vest for Kolding. Et sted, der hedder Landbrug Museum. Jeg kunne forestille mig, at der er en masse at kigge på, hvis det er åbent. Det har det så ikke lige nu. Turen er cirka 25 km. Jeg tager 20 km i dag og 5 km i morgen. Der skulle være en del at kigge på her i området. Jeg skulle komme forbi nogle supershelter, og der skulle også være en trækfærge, der er en eller anden sø, man skal over. Så det bliver spændende at se. Så kom med, turen starter nu. Så er det nu tid til pause. Lidt at spise. Slap af i bentøjet. Det er så endnu en af de små perler, vi har i vores danske natur. Dejligt sted og med udsigt ud over Stallerup Sø. Så er jeg kommet til Dybadebro stationsbygning. I dag har der været høj solskin, og sted mellem 26 og 28 grader varmt. Så jeg har fundet noget skygge og få fyldt noget koldt vand i vandflaskerne. Det var dejligt. Ikke så langt derfra, der ligger supershelterne, som jeg var nede og kigge på. Trækflagen blev der ikke så meget til. Den blev brugt som fiskeplatform af nogle unge gutter. Men det skal der også være plads til.
Sjældent meget interesse. Jo. Og strøm er det også. Det virker noget gennemført, det sted her. Så hvis du har en ekstraordinær oplevelse, når du er på sheltertur, hvis du er nærheden af Kolding, så kom til Dybvadbro shelterplads. Det er noget helt specielt. Hold da op. Så er dagens mål nået. Ferups shelterplads. Der er 3 store shelters. Dejligt område. Jeg kan nu godt mærke, at dagens varmegrader har trykket mig lidt. Så jeg er lidt udbrændt. Og skal bare sidde her i skyggen og nyde udsigten. Lidt hård vandredag, men okay. Men turen fortsætter i morgen. Det var det. Turen er slut. Dejlig vandretur. Masser af skøn natur. Jeg tror faktisk, det ville være en god begyndertur. Eller en tur at have børn med på. Der er flere steder, hvor man kommer helt tæt på dyrene, når man går ind på markerne. Så
Hver dag har været lidt køligere end i går, så det har været dejligt. Min bil er parkeret ved en motorvejs tankstation, så jeg skal lige nå at have noget koldt at drikke og en stor is. Så tak fordi du så med, og vi ses derude.